matematikstudiet på Københavns Universitet har de længe døjet med en alt for høj frafaldsprocent blandt de studerende. Ledelsen har derfor indført en strammere kurs med mere kontrol. Vagter er blevet indsat for at holde øje med de studerende. De hjemsøger de mørkeste steder. De dræner luften omkring dem for fred, håb og glæde. Hvem er disse skabninger? Dementorer. Ah, nej, nej, nej. Jeg vil ikke. Jeg vil ud på DTU. Jeg vil rende ting ud i Mabel og gå rundt i et fleecekostyme. Jeg vil ikke tænke selv. Nej. Hver uge bliver de nye studerende afhørt i små grupper. Her får de udleveret studieplaner, som sikrer, at det bliver holdt til ilden. Emilie er en af de få modige studerende, som har forsøgt at flygte. Men som alle andre, mislykkes forsøget. Hendes mentor opsnappede straks planerne. Og hun blev udsat for den værste straf af dem alle. Mentorkysset. Væk er alt håb og glæde. Væk er alle drømme. Det eneste tilbageværende i den ellers tomme skal er et spinkelt netværk af tanker om matematik. Rektor er meget begejstret for udviklingen og ser samtidig en mulighed for at optimere yderligere. Og der sker endnu en stramning. De studerende skal tage deres uddannelse endnu hurtigere.